Skal du have viftebatteri, eller skal du have straight-up batteri, Lars? Jeg skulle lidt til begge dele egentlig. Jamen, så kan du tage dig et Ultra A+ batteri. Så compound batteri, det kan simpelthen noget med. Det kan simpelthen noget. Der er 1274 gram. Nem i det. Hold op. Der er ikke mindre end 66 skud i den her lille kasse. Det var alligevel også meget krudt til 66 skud, synes jeg. Jo, men det er også fordi, det er 30 mm rør. Ja, det giver selvfølgelig noget brag. Der er også en ultimativ guldfinale i det. Men så det vil sige, at det er noget, jeg bliver nødt til at prøve? Det tænker jeg. Det er der nok mange, der gerne vil prøve. Generelt så er vores Ultra-serie bare noget rigtig, rigtig fedt noget. Men det kan man også høre på navnet Ultra. Ja. Men vi kan jo ikke gøre så meget andet end at sige rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. Så når nytår nærmer sig, og du vil have et brag, Krudtshop er klar, garanteret wow!